Nu tester vi jer lige. Banke, banke på. Jeppe. Jeppe Skælmose. Jeppe Skælmose. Du var bare den fedeste overgang til den nye debutant. Kasper. Kasper Lang, mine damer og herrer. Debutant, giv ham en god hånd. Jeg har medbragt et navneskilt, så I kan svare. Hej. Hej. Og hej. Ja. Jeg har glædet mig utrolig meget til at skulle få i aften, vil jeg sige. Ja. Jeg har faktisk glædet mig lige så meget, som de små gør til jul. Apropos dværge, er der nogen, der har set? Er der nogen af jer, der har set ham med grønlænderdørene nogle gange siden af Fjell? Han ligner, har virkelig det der stereotype grønlænder alkoholiker-look, samtidig med at han er dværg. Jeg synes, det er synd for ham, at mest det er, at han ikke kan nå øl i mange butikker. Ja. Jeg sad i går og tænkte på, hvad fanden skal jeg skrive? Hvad skal jeg snakke om? Så jeg gik på Facebook. Fantastisk ting, der er opfundet der. Der er lavet en masse grupper, som kan være meget underholdende. Jeg har taget en lille seddel med. Der er blandt andet en gruppe, der hedder Stop Pædofili. De har 54 medlemmer. Der er en gruppe, der hedder Kæmp for bevarelse af pølsevognen. Jeg synes, det var link på pølsevognen. Der er en gruppe, der hedder Københavnske Pyromaner tisser i sengen. Og når de leger med tis, så brænder de i sengen. Der er en gruppe, der hedder Latterlig X-Factor. Jeg synes, det var så tiltagende, så jeg meldte mig ind. Ja, der er en gruppe, der hedder Jeg kan ikke finde 415 mennesker, der mener, at folk tuder for meget. Der er 9 medlemmer. Så han har egentlig ret godt fat i det. Der er en gruppe, der hedder Gruppen imod grupper på Facebook. Initiativet er meget godt. Medlemmerne bør selvfølgelig ikke være medlemmer af andre grupper. Ja. Der er en gruppe, der hedder Foreningen mod rosiner i bagværk. Og det synes jeg faktisk er et godt initiativ. For mange gange har man ikke stået til en eller anden fastelavn med fældende krigsmaling i ansigtet, flyverdragt og elefanthue på, så man virkelig lignede den her mælkekarton. Så man bare havde drømt om at få lov til at være. Og så fordi ens mor ikke var særlig kreativ, så kunne man mindst få nogle knorhår, så man lignede en kat. Og så står man der, virkelig håber på, at man får en stor gevinst i form af en 20'er eller måske en 50'er, som gevinst for den fantastiske skønsang, man lige har præsteret. Og så får man en bolle, fordi man ikke kan få rigtig slik. Så opdager man, at der er sådan nogle sorte pletter i bollen, og så krydser man virkelig fingre for, at det er chokolade. Så når man tager en bid, så går det op for en, at idioten har valgt at komme vindrueklunker i maden. Ja. Første gang, så... Jeg er ved at være... Nu er jeg faktisk blevet en smule nervøs. Jeg har godt sagt, at jeg ikke har været nervøs hele dagen. Det er faktisk løgn. Jeg er faktisk nervøs lige inden jeg skulle på, da jeg var lige ved toilet. Jeg skulle bare skide. Ikke... Så var det, jeg fandt ud af, at der ikke mere papir. Jamen lad mig sige det på den måde, jeg er glad for, at de gardiner ikke patienter der. Jeg er selvfølgelig nok ikke nogle trammer. Der stod faktisk også et glas, men jeg valgte at bruge trammerne i stedet for. Ja, hvad skal jeg ellers snakke om? Jo, der er med bussen på vej hen, fordi det er nemmere at gå. Så var der 2 piger,
der sidder og snakker, så når jeg kører bus, så har det sådan med, at jeg hører, hvad folk de siger. Og så kommer det ind af det ene øre, og så er der så et filter, han siger, det er ikke sjovt, så kommer det ud af det andet øre. Hvis det er sjovt, så bliver det henne. Og det, så siger den ene pige til den anden, ved du, hvad der er klamt? Så siger den anden, og snæver med en kat. Jeg skal også snakke lidt, jeg skal snakke, I skal jo bare ringe. Snakke lidt om, hvad jeg godt kan lide. Og jeg kan godt lide at se film, og jeg elsker at gå i biografen. Jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg har bare en dårlig vane med at falde i søvn. Det er lidt ærgerligt. Så har jeg heldigvis nogle helt fantastisk gode venner, som kan vække mig, når den er færdig. Ej, de fortæller mig det bagefter. Jeg plejer selv vågne om, de fortæller mig, at jeg sov, og så går jeg glip af den halve time, hvor de ikke lige har vækket. Men hvor svært kan det være, at lige lave den der? Og hvis de gør det hårdt nok, så er jeg vågen resten af livet. Film. Ja. Godt lavet. Nej, men så får jeg at vide det. Det var, du sov så synd, det var synd for dig væk. Det er jo ikke synd at væk, hvor det er synd, jeg har givet 80 kroner for en morfar. Ja, hvad sker der ellers på biografen? Jo, jeg har tænkt over, at der er sådan mere afslappet. Folk de snakker mere og larmer mere, end de gjorde førhen. Kommer jeg til at føle mig sådan helt gammel. Og sådan. Dengang jeg var dreng, der var der ikke nær så meget larm i biografen, som der er i dag. Folk, de larmer mere, end de gjorde engang. Og det irriterer mig lidt. Tak. Det var mest fordi, jeg lige glemte resten. Nå, for helvede, når man køber en cola, eller en soda, hvis man køber en, der er stor nok, det er dejligt. Den kan komme ned i holderen, men den kan ikke komme op igen. Hvorfor? Man sidder der, virkelig sidder og nyder film, og så skal man lige have noget at drikke. For at vende tilbage til det der med at folk snakker mere og larmer mere. Jeg synes det er fint det der med at der er en slikpose og sådan noget der larmer indimellem. Men jeg synes bare godt at man kan vise lidt hensyn til andre, når man egentlig er der. Jeg kan også acceptere når ham foran skal fortælle noget til hende. Den synes jeg selv var meget sjov. Ja. Men jeg er selv en lille smule forskudt, hvad det angår, fordi når jeg sidder i biografen, så forsøger jeg virkelig at forstyrre så mange som muligt, eller jeg forsøger at lade med at forstyrre så. Jeg forsøger at forstyrre mig, og ikke andre. Sådan. Og det resulterer, det gerne er min larmeniveau, kurve, den stiger i takt med filmens lydniveau, den stiger. Og så er det gerne, at jeg kommer til at sidde i en meget, meget akavet position, når det sker. Det kan se sådan her ud. Og så er det, der er måske en biljagt. Der er en masse larm, der er en eksplosion. Og så lige når jeg får mig sat sådan her, så vælger helten at gemme sig. Så det er så stille, at man kan høre en ude i gul, der trækker vejret. Det er så her for krampe. Det er selvfølgelig løgn. Det er et andet ben. Ja.
Okay, for er der nogen, jeg har haft krampe her? Har du? Hvem det så var, der sagde ja? Okay. Gør det ikke ondt? Nå, okay. Det synes jeg, det gør. Jeg har det forholdsvis tit til at betragte af det her. Jeg synes, det gør næs. Tror I, det går ondt for at kramme i dilleren? Jeg spørger mig, det er sådan, jeg har lyst til at lukke på dilleren, så går det med aften. Tak så langt, mine damer og herrer.